I love the design. It's time to put in whenever Superman is in the house. Yeah. Hvad så MTV Crib? Velkommen til min crib der, mand. Her er det mit hus. Det er det største, I kommer til at se. 5 kvadratmeter og 1000 kvadratmeter grund, mand. Hvad så der? Velkommen min vagt der. Han præsenterer mit hus. Han er syg, mand. Han beskytter mig hver gang der er en, der kommer og smækker mig ind på hovedet. Han beskytter mig. Han er syg hoved. Syg gangster. Syg kvalitet der, mand. Se hans fucking Kashmir stop der. Det er syg hoved. Syg hoved. Bringing sexy back. Yeah. The mother boys don't know how to act. Yeah. I think it's special what's behind your back. Yeah. So turn around and I'll pick up the slack. Yeah. Take up to the bridge. Dirty babe. You see these shackles, baby, I'm your slave. Kom med indenfor i mit hus. Rigtig stort hus. Kom med ind. Hey, I love to come in. Hey. Kom man, så skal I se min crib. Kom med, se her. Se her, alle mine homies, de sidder herinde. Sidder og chiller. Her har vi Ip der. Han er syg i hovedet. Han boller jer alle med sine krykker. Og der har vi en par. Han er syg gangster. Han spiller fodbold i sin fritid, men han er skadet, så død over ham, man. Ham der. Ham, man. Say my fucking name. Hey. Det er Benny. It's me. Hey, I love you, man. det er Benny. Give me some love. Det er Benny. Han er syg i hovedet. Han er ordentlig fuck, man. Se her, kom med, man. Se her, Ja, man. ham her, han er ordentlig fuck. Vis noget kærlighed til ham, man. Kærlighed. Ham her. Det er vores fætter, man. Der har vi for alle vores ting på. Vi betaler penge til ham, han kommer med det samme. Her har vi Storebjørn. Flex nogle håndtegn. Ja, man, se her. Ja, man. Han er ordentlig syg i hovedet. Han volder jer alle sammen, men hvis der er noget, I kommer til ham, man. Ja, man. Der har vi ham her. Det er Lenny Benny Kenny. Han er syg i hovedet. Han volder jer alle sammen, man. Vi er syg i hovedet alle sammen her. Så bare kom, hvis I vil noget. Men kom nu over, se her. Se min taske. Min taske, mand. Se her. Ordentligt hus, Vuitton, Gucci og Prada der, mand. Ellers den der, det er Burberry. Men fuck det, den er syg i hovedet, mand. Det er sådan, hvis pigerne ikke kan lide dig, de tager den over hovedet. Rigtig god stil. Så, god stil. Kom med igen, kom med. Hvad har jeg mere? Har jeg fortalt om den her lampe her? Den er syg i hovedet. Direkte importeret fra Kina. Syg lampe, mand. Den lyser solgt op. Se her, tjek det. Ja, okay. Strømmen er gået ud. Det er derfor, strømafbrydelse. Det er kun derfor. Det er okay. Så, der er nogen, der banker på. Nej, der var ikke. Det går fjerne den. Ja, ud. Og på. Men, så med MTV Cribs siger, så har vi den her gave til MTV Cribs for mig. Avatar. Flex og håndtegn. Kom med, se her. Se min maleri, min egen stolthed. Brad Pitt gav mig den der over USA. Han er ordentlig fuck, men flex nogle håndtegn til ham. Han er syg i hovedet. Det var fordi, jeg var på turné. Han kom med den til mig, han gav mig den sådan her. Værsgo, Karl, den er til dig. Jeg sagde, tusind tak, Pitt, du er my man. Real love, flex nogle håndtegn til den dreng, man. Ægte mate. Han er en god ven. Men se her. Fra hans eks-kæreste, eller hans hemmelige kæreste, ikke også? Jennifer Aniston. De gode boobs der. Hold kæft, mand. Hun gav mig det her. Næsten nøjagtigt med han til. Ordentlig kælling. Jeg må ikke sige det til nogen, men hun er god i seng. Kom med, se her. Se min samling. Se her. Ordentlig træblok, mand. Ordentlig træblok. Du ser i hovedet, fordi de kan lamme ind på lang afstand. Det er bare... Ikke? Ordentlig fuck der, mand. Men tilbage på plads med dem, ikke? Se her. Hvad så der, mand? Det er sat med fra Neil Armstrong. Tog den direkte fra Mars. Et Mars-sten er altid god.
Det giver mig noget galt i halsen, men det er fordi alt det stod, ikke? Men som du kan se, meget tung sten fra Mars. Den kom igennem haven på min, men det var fordi jeg fandt ud af, at det var Neil Armstrong, som kastede den over til mig. Syg råd, ordentlig gangster. Flex nogle håndtegn til ham. Syg dreng. Se her. Ordentlig mand. Med hund. Dejlig hund. Ordentlig fuck der, mand. Se her, mand. Og hans ven her. Hans ven. Flex nogle håndtegn. Ja, videre. Se her. Se her. Kom her. Kom her. Se her. Hvad fanden er det her, mand? Det er ordentlig vasketøj, mand. Ordentlig stil. Ordentlig stil. Flex nogle håndtegn til den, mand. Ordentlig stil, mand. God vasketøj. Se her. Hvis der er noget beskidt tøj, det kommer der. Prøv at se. Min jakke her. Den er lidt brugt, fordi jeg brugte den i går, men altså, I ved, jeg tager den på, ikke? Min jakke, ja. Rigtig god stil. Rigtig god stil. Rigtig god stil. Men så har vi 3 rum. Rigtig stor stil der. Ja, men det sker altid, at den falder ned, men det er kraftigt, fordi at det er et søm, kvalitetssøm. Sølvsøm. Den er syg i hovedet. Flex nogle håndtegn til den igen. Rigtig syg stil. Se her. Men ja, man skal jo altid være ren, you know. Pimps in the house. Flex nogle håndtegn. Kom, vi går ud på toilettet nu. Ja, men kom med. Så går vi hen til toilettet. Ja, man. Direkte importeret fra USA der. America State of United. Rigtig god kvalitet, hvis jeg lige skal sætte mig. Rigtig behagelig stil. Ja, man. Og se, pynt der. Pynt fra Italien. Italian design. God stil. Ja. Kom med. Se min plante. God kvalitet. God kvalitet. Der, man. Okay, har jeg noget mere? Her, se her, den her. Det er en god ting. Så der er over til min have, kom med, over til min have. Over til min have med de ordentlige boks, mand. Kom med. Se her. Min folk, de står som altid på en ordentlig hverdag. De står og chiller fuldstændig, mand. Flex nogle håndtegn til dem, mand. Flex nogle håndtegn. Der, mand. Se her. Vi er ordentlig stolthed. Direkte importeret fra Security of United. Til de små børn, hvis der er de vil løbe med det, ikke? Hvis der er de vil komme ind i mit, jeg boller dem med mit hegn. Kom med. Se her, hvis der er politiet, de vil komme væk, jeg boller dem med den her vej her. Ordentlig flugtsted. Det er bare, hvis de kommer, jeg er ud med det samme. I kender det. Flex nogle håndtegn der. Det er ordentligt væk nogle håndtegn. Det er ordentligt væk det der. Ja, men det er ordentligt væk. Men se her. Den her. Den er mænd, når jeg er ude og cruise med mine damer, ikke? Den her, den. Der ligger den sådan der. Så skal de bare ligge sådan her. I ved hvad jeg mener, ikke også? Det er god stil. Rigtig god stil. Og mit træ. Se her, hvis jeg vil hænge på det. God stil. Det er bare for optakt til at sige. Nu skal I over og se mine slæder. Gode slæder. Kom med. Mine slæder. Min stolthed. Kom med, vi skal se mine slæder. Kom med. Fuck, hoveder. Det her, mand. Det er den vildeste sportsvogn. Men en mands powermotor. Han trækker mig altid. Se her. Ja, man. Alle følger. 3 tommer. Alle følger. Giv alle det der. Ja, det er god kvalitet. Ja, man. Okay. Se her, hvis jeg sætter mig ind i den. Der er plads til mig. Se her.
So fresh, so clean. I har set mit køleskab, I har set mit fucking toilet. Nu er det på tide, at I siger farvel. I har også set min bil. Fuck det glemte jeg. I har set min bil, men det er på tide, I går nu. Vi ses der, MTV. Flex nogle håndtegn, gutter. Flex nogle håndtegn. Ses der.